Vi er nu godt op ad Elliott Highway. Vi er kommet til det punkt her ved Colorado Creek Trailhead. Når vi kommer herop, så starter den legendariske Dalton Highway. Og så er det ellers bare lige så stille opad. Og så må man sige, hvorfor i alverden er det lavet en vej herop? Der er et ord. Olie. Det er den eneste grund til det. Og det er heroppe, de store oliefelter, de ligger. Og at den store olieledning, den går hele vejen ned til Valdez, hvorfra at olien den bliver skibet videre ud. Men det her, det er cirka 100 km op, så vi har en bedre køretur endnu. Tak for nu. Velkommen til Cold Food. Det er simpelthen det nærmeste, man kommer på et 5-stjernet hotel oppe i de her arktiske egne. Det rigtige ord, det er vist rustikt, men lad os se værelset. Men hvad mere skal man bruge? En seng. Og der er endda, hvis der kommer en gæst. Privat bad. Og det er nødvendigt. Fantastisk sted. Herude i absolut midt af ingenting, så kommer den her helt fantastiske landevej. Asfalteret, flot, flad. Og kun omkring 60-70 km fra ishavet. Så står vi ved Nordpolen. Når vi laver rejse